Alt, hvad der bliver godt, bliver dårligt. Alt, hvad der er dårligt, bliver godt. Intet er stationært. Alt bevæger sig. Alt ændrer sig. Alt rykker sig hele tiden. Der er ikke noget, der ikke er i bevægelse. Det vil sige, at det hele tiden ændrer sig. Og det vil sige, at man kan godt gå og sige, nu er den der. Huset er der. Solen skinner. Min kone er glad. Er det godt? Men du kan bare ikke låse den på det. Det vil du aldrig komme til. Du skal da acceptere, at det hele er en lang helvedes vandretur. Livet er lidelse. Det er det, vi prøver at formindske på alle mulige måder. Og i det ligger lærdommen. Og i lærdommen kommer der de øjeblikke af ro, eller man er i sinde, eller den ultimative lykkefølelse, som der rammer os en gang imellem. Den kommer sådan kun en gang imellem glimtvis. Men det kommer af, at vi hele tiden bevæger os fremad og forsøger at lære af den vej, vi går. Ellers så er der stillestand, så står der bare stille, og så bliver man først rigtig ulykkelig. Så er der jo ingen mening med det liv her.